sejlklub, vi tilhører, er der en fast tradition om foråret i, at de tager en forlænget weekend herned til Stralsund og besøger den. Så vi har hørt rigtig meget godt om Stralsund, om at den skulle være en smuk gammel by, der ikke blev bombet under 2. verdenskrig. Og jeg må indrømme, at selvom der måske er en 5-6 sømil endnu, før vi lægger os i havn, så kan jeg på bytårnene, der er derinde, allerede se nu, at det er helt gammel stil. Jeg glæder mig rigtig meget at komme ind og se den gamle bymidte, og måske også få lov til at vise lidt til Klaas, hvordan en bymidte reelt ser ud i Tyskland, når det ikke er en bombet by, eller hvad man kalder det. Så Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Som en af Hansestederne var Stralsund i mange år en meget rig by. Det ses tydeligt, når man går rundt blandt de imponerende bygninger. Danskerne forsøgte at erobre byen i 1400-tallet, men det lykkedes ikke. Bedre gik det for svenskerne, som i 1648 og næsten 200 år frem lagde byen under deres beskyttende vinger. I tiden efter 2. verdenskrig blev byen temmelig forsømt, men nu er byen kommet på UNESCO's verdensarvsliste, og overalt kan man se, at byen enten er blevet eller er i gang med at blive restaureret. Stralsund bymidte er en hansebymidte, altså en Hansestad-bymidte. Og det er virkelig flot, det er ældre, det er gotisk, der er gamle bygninger, som ikke er røget for krigen. Det er virkelig det værd at gå rundt bare og kigge på alle de her bygninger, der er kirkerne og det hele husene. Det er så smukt, altså. Også selvom man ikke interesserer sig for arkitektur, så får man altså stadig en god del ting at se, fordi øjnene bliver fænget af alle de små detaljer, der er på bygningerne. Så skal helt klart op og se byen, når du kommer hertil. Advarsel. I det næste vil I høre, hvordan byen Fitte blev udtalt som Witte. Det er selvfølgelig en fejl. Da vi er i Tyskland, hedder byen selvfølgelig Fitte og ikke Witte. Vejrudsigten den lå 32 grader i dag og høj sol. En lille bitte smule vind fra sydaf. Og vi er på vej væk fra Stralsund. Og på vej mod noget, der hedder Witte. Vi har valgt at simpelthen at sejle for sejl. Selvom vi skal sejle ind i de her relativt smalle noget, men vi skal jo sejle medvind hele vejen. Og så har vi bare gjort det nemt for os selv. Så tænkte vi lidt, hvordan vi kunne selvfølgelig hejse storsejlet, ikke? Så kunne vi få lidt fart på. Vi kunne også, i teorien kunne vi rejse kinakkeren, ikke? Og så skulle vi have knoklet løs med den. Men vi tænkte, hvor er det bedste sted at være sådan en varm dag? Og det tænkte vi, det må være ude på vandet. Så vi tøffer afsted bare for fuggen. Cirka 2,5 knop drøner vi afsted med. Vi har 16 sømil. Og så, når der lige kommer et lille pust, så nyder vi det. Det der problemet, eller ikke, der er ikke et problem, men solen, den er rimelig hård. Og den kommer lige fra den vinkel af, hvor at, vi har ikke rigtig noget skygge. Så vi har simpelthen måttet sætte vores solsejl op. Og det her har vi aldrig nogensinde prøvet, mens vi sejlede. Men i og med, at vi ligesom er tvunget til at være herude, jamen så er, og uanset hvor meget man smører sig ind, jamen så vil du stadigvæk få absurd mængder af sol.
Så nu har vi valgt vi bare at sætte det her soltegn op. Og det er klar. En af de fordele, der er ved, at vi sejler så langsomt og med sejl, det er, at stort set alle skal vige for os. Jeg tror ikke, de er lige tilfredse med alle sammen. Men det tager vi stille og roligt. Fordelen er, at vi satser ikke på, at vi skal nå noget. Må ikke vi finder en plads i den havn alligevel. Ellers må vi bare finde sted at lægge for anker. Vi bruger hele dagen på at sejle i de snævre sejlrender. Her skal man være på vagt, for der er mange skibe, der passerer hinanden, og lige på den anden side af bøjerne er der ned til 10 cm dybde. Det bliver virkelig varmt at bord, men vi er sikre på, at det vil være uudholdeligt, hvis vi er blevet i land. Sidst på eftermiddagen ankommer vi til en propfyldt havn, og vi er nødt til at ligge uden for pælene for at kravle over 2 både for at komme i land. Til gengæld siger den flinke havnefoged, at vi kun skal betale halv pris, når vi nu ligger så ubekvemt. Altså, det er et meget hyggeligt og smukt sted, det her. Men hold da kæft, mand. Nu er klokken 8:30. Det er fuldstændig stille. Det er drønvarmt. Og der er fuldstændig ulideligt at sidde udenfor på grund af myg. Vi kan simpelthen ikke være herude. Så vi bliver nødt til at trække ned om læ, og så gemme os bag myggenettet. Vi bliver et op levende herude. Men altså bortset fra det, så er det ret flot. Myggene kommer selvfølgelig af en grund, ikke? Altså vi er omringet af, siv. Så det er klart, at og når der ingen vind er, så er de herude over det hele. Så Claes og jeg, vi prøvede, men nu vil vi ikke mere. Du må ikke skubbe. Bare hold fra. Så sejler vi ud fra Witte. Det blev jo et forholdsvis kort besøg, så vi fik overhovedet ikke oplevet noget. Det eneste vi var i land, det var lige for at købe noget vand, en lille smule mad og så op og i bad. Resten af tiden der lå vi ude på de her pæle på den her sådan lidt intimistiske plads. Og grunden til at vi havde smidt os selv der, det var jo at vi kom jo sent ind, og havnen den var fuldstændig proppet. Så der var ikke rigtig andre muligheder, end at smide sig selv der. Vi kan godt mærke, at det er en ø, vi gerne vil besøge igen. Den her. Vi tror, den har noget at byde på. Det, den i hvert fald havde noget at byde på, det var en helt absurd varme i går. Og så, da det blev aften, så kom der virkelig mange myg. Så mange myg, at det gjorde, at vi blev nødt til at lukke helt ned. Og det gjorde det jo ikke mindre varmt ned om læ. Så det har været en varm nat med myggenet på. Ingen luft igennem båden, ikke? Så det har været sådan lidt en træls søvn, ikke? Så er kursen lagt mod Rødvig. Der er 48 sømil fra udsejling hernede fra Ryggen af. Og det er i lige linje. Vandet, det er fuldstændig ligesom et spejl. Så det bliver desværre en meget motor set ud til. Det kan jo være, der kommer lidt i løbet af dagen, men indtil videre meget motor. Det gælder også om at få brændt noget af alt det dejlige diesel af. Det elsker jeg jo. Det var sarkastisk. Det bliver sikkert en lang, kedelig tur, ikke? Men får det bedste ud af det. Det er varmt, så det er nok noget med at se, om vi kan komme i skygge ind imellem, ikke? Nu kan autopiloten jo heldigvis være på, ikke? Og den er jo ligeglad med, om den får sol. Så vi får en dag ud af det. Det bliver også
Det bliver også i denne omgang et farvel til Tyskland. Vi har allerede nu aftalt, at vi kommer nok tilbage herned til Rügen, og så måske mere østover inden for en overkommelig fremtid. Det har været dejligt hernede. Så nu skal vi hjem til Danmark igen, og hjem til virkeligheden. Det har været en lang dag lige ud for motor. I absolut ingen vind og et fuldstændig blækt hav. Og vores plan var at sejle stille og roligt til Rødvig og så lægge os for anker udenfor. Fordi i løbet af natten der går vinden over i nord. Vi kan så godt se at vinden den er øget en lille bitte smule nu fra syd af. Eller sydøst, og så ligger Rødvig faktisk temmelig udsat. Så selvom det ikke blæser ret meget, jamen, så bygger søen ret hurtigt op. Så derfor, som sejler, der bliver man jo nødt til at være lidt omstillingsparat. Og det er vi heldigvis. Så nu har vi rigget fortøjningerne til og fendere til, og prøver at komme ind og se efter, om vi kan finde en plads. Og det er jo det, der var planen, det var jo det, der er ulempen. Fordi vi kommer jo ret sent nu, og der er kamp om pladserne i de danske havne. Eller faktisk generelt i alle havne. Så når vi kommer her klokken 4:30, jamen så bliver det nok svært at finde en rigtig god plads. Men må ikke bare vi ligger uden på nogle andre, så må de leve med det. Man kunne godt mærke, at vi var ankommet her, og vi er altså ved at være aller sidst i sommerferien. Altså, normalt er der helt fuldstændig proppet herinde. Vi kunne sejle direkte ind til en pæleplads inde i Fiskerihavn i Rødvig. Sidste gang vi var her for 3 uger siden, der var der altså fuldstændig proppet. Der lå vi mange lag herovre. Men der kan altså ske meget på 3 uger. Så det var da en positiv overraskelse, det havde jeg ikke regnet med. Nu ligger vi i hvert fald herinde, og skal ikke bekymre os om, at det blæser lidt op. Nu har jeg besluttet mig for, at jeg vil have en is, for det synes jeg fortjener. Vi var selvfølgelig lidt ærgerlige over, at det ikke var muligt at lægge for anker. Men i løbet af aftenen trækker et kraftigt tordenvejr op over Danmark. Prøv at bide mærke i, hvordan vinden accelererer fuldstændig op i forbindelse med byen, og det er en af de ting, der gør en tordenbyge farlig. Vi er så glade for, at vi ikke lå for anker ude i bugten alligevel i det her vejr. Jeg er så glad for, at Dennis i går tog beslutning om, at vi ikke skulle lægge for anker udenfor, men kom ind i Rødvig Havn, fordi der var godt nok en tordenby forbi i går. Det gør også, at vores beklædning er meget anderledes i forhold til i går.
Fordi i går, der var vi splitteravne. Og i dag, der er det altså med gummistøvlerne på. Fordi at jeg vil skyde på, det er 15 grader, temperaturen den er faldet fra i går til nu. Og det er halvanden døgns, eller ja, det er jo faktisk under en døgns tid siden. En af de ting, vi har fundet ud af, der virker rigtig godt for os i forbindelse med afslutningen på vores 3 ugers ferie, det er, at vi søger i havn. I en havn, der ligger tæt på vores hjemmehavn dagen inden. Det giver måske så ikke så meget mening, at man ikke bare sejler direkte hjem og så kommer hurtigt hjem, ikke? Men i og med, at vi slutter ferien af med en lille bitte kort tur, så er vi ikke nær så trætte, når vi kommer hjem i hjemmehavn, hvor der er 1000 ting, der skal laves. Og hvis man kommer hjem efter en lang sejlads, ikke, jamen, så kan man hurtigt komme til at bide lidt af hinanden, fordi man er rigtig træt, og der er så meget, der skal laves, når man kommer hjem. 3 uger, det er lang tid at være væk. Altså, ikke i forhold til, hvis man har langturssejlads selvfølgelig ikke, men 3 ugers, man har 3 ugers sommerferie, og man er væk fra dag 1 til dag sidst. Så når man at bygge en masse skrammel op, som der skal ryddes op på, når man kommer hjem. Så der er meget at lave. Nu er vi på vej ind i Køge, og Sascha har talt om, at hun gerne vil se den her nye byhavn, der er kommet, som hedder Slipset, som ligger helt inde midt i byen. Og ideen er rigtig, rigtig god, og jeg har jo været der før, og synes også rigtig godt om ideen. Jeg er spændt på, hvad Sascha siger til det, når at festen lidt begynder i nat eller i aften. Men nu tager vi herind. Vi tager ud og spiser i aften, slapper af, hygger. Jeg synes bare, det er en rigtig god måde at slutte ferien af på det her. Altså stille og roligt, sådan køre op med ferien, masser af gang i den. Og vi er jo en familie, der tager ud og oplever rigtig mange ting, ikke? Og så her de sidste par dage, fald ned. Så slutte af på en rigtig god fornemmelse. Ja, Køgehavn, det er jo altså, der er jo stadigvæk industri herinde. Så der er ikke meget plads. Og nu var det jo så lidt, det er jo så lidt uheldigt, at det lige var, mens vi sejlede, at han skulle afsted også. Det gik. Det gik heldigvis. Jeg kan se, at vi er kommet tidligt på weekenden og sidst på sæsonen. Fordi at der er kun én båd herinde. Det er en motorbåd. Så der bliver ikke rift om pladserne. Så vi finder bare et godt sted. Så er det blevet den aller sidste dag på ferien. Vi har været afsted i 22 dage. Og nu mangler vi bare at sejle de sidste 12 sømil hjem fra Køge af. Og vinden er fin, så det kommer til at gå lynhurtigt. Nu er vi også kommet til den ligesom mavefornemmelse, som man får, ikke? Det er med, at nu er ferien slut, og nu vil man egentlig bare gerne hjem. Det er klart, at hvis man havde en uge mere, jamen så havde vi nydt det. Men når vi når så langt som nu, ikke, så trænger vi bare til at komme hjem og få vasket tøj, gjort båden rent, og så må vi se, hvad resten af sæsonen den byder på. Er du klar?